Så fik spist min mad. Så jeg blev sikkert lave noget. Bare hygge mig og slappe af. Jeg har stadig sådan hyfe i mine øjne er helt våde. Fordi ja, det klør min næse og sådan noget. Jeg ved ikke hvad der er med gøbe ud fra det coronavirus, men lyser med corona godt med. Der er alle mulige bakterier. Så vi vaske den her til lange. Nu siger jeg, at alting er i orden. Jeg har betalt regninger, så. Så jeg står ikke og bager med mine regninger og sådan noget. Det er der altså nogen, der er. Og ikke har betalt deres husleje, det er altså ikke godt. Som ikke har betalt husleje og har lav indkomst og bor længe. Det må man altså ikke gøre. Så ikke noget familie, og man ikke kan låne penge, så man ikke, så ringer man til sin bank og spørger, om man kan få kasker til 5.000 eller sådan noget. Det kan man så ikke. Selvom man har haft sin bank i 30 år eller sådan noget. Tror jeg ikke, jeg kan få 0 kroner. Tror jeg ikke, jeg kan få noget kasker til, men jeg kunne søge for sjovstyp. Og om jeg kunne få det til min bank og spørge. Jeg får en cashcredit på 10.000 til 20.000. Det er ikke sikkert til nu. Folk her må noget som helst, hverken cashcredit eller låne noget eller noget som helst. Så det er derfor folk er jo henvist. Alt det, man laver egentlig henvist til at sælge de der dyre online-lån og forbrugslån til højre fund og sådan. Så man altså på 42.000 sted, 20 år siden, kunne man bare gå i sin bank og låne penge og kaske det. Det kan man altså ikke mere, når man har en lav indkomst. Jeg tror, det er blevet meget svært. Jeg tror ikke, jeg kan låne en krone. Så jeg kan spise den der skyr som aftensmad. Jeg må tilbage til min diæter. Det kunne godt lade sig gøre og tabe mig. Jeg skal bare spise så meget. Så er det så sjovt at gå og sulte sig hver dag. Den her nåede ikke længere end hertil. Den var på 2 og 1 spring. Spiller os prøver sådan et nyt webbrowserspil. Det er dem, der lavede det der Airline Sim-spil, det her. Airline Sim-spil var der links til noget, der hed Chris Porgios Universe. Det her er sådan nyt. Der er lavet en konto der. Nu, det der, det er sådan et browserspil. Altså det foregår i sådan en web, man får sådan en mærkelig vindue og sådan. Men det er sådan en nørd, der har lavet det også. Ligesom det der airline sim, som man fatter ikke noget af. Det er en mulig mærkelig vindue, du kan åbne. Vinduer, du kan åbne op på en mulig omsæt vinduer og sådan noget. Vi har et skib der. Et skib der flyver nu mod en rumstation en dag, 7 dage her. Man kan åbne, så kommer der alle mulige vinduer op og så mærkelige ting hele tiden, og ressourcer og sådan noget. Så jeg er ved at åbenbart, jeg er ved at lave noget metal, og så bare der lidt, og så proppe noget i, og så prøve at flyve hen et sted, prøve at sælge det. Det tager så en dag i 17 timer hver vej. Jeg mangler noget vand og sådan noget.
Ja, så kan man bygge, det kan jeg godt forstå, sådan noget, man mangler de ressourcer, så jeg skal købe sådan nogle ting, jeg mangler. Altså for at konstruere, jeg mangler at bygge nogle ting og så. Man mangler sådan nogle dæmser der, sådan nogle ting, man skal købe. Sådan nogle ting og så. Så det, jeg skal finde, hvor køber det ind, og hvor køber jeg vand hen? Nej, jeg har min base. Den forbruger et vis antal vand og sådan noget hver dag. Jeg er ikke rigtig, så jeg har ikke overskud til alle de der ting, fordi jeg har rigeligt i mit eget liv og sådan noget med alle ting. Så der er der ikke nogen, der spiller det der spil. Det er sådan et spil for sådan nogle nørder og tister og sådan noget, ligesom det der airline sim. Så når man endelig kommer i gang, man kan sikkert ikke spille det, fordi så der har siddet en eller anden nørd der og sidder og sat sig på halen der. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer, men det koster ikke noget at spille. Så man kunne læse og sådan noget, fordi hun har det der høfilter. Så er jeg hele tiden øjne klø og sådan noget. Så jeg kan ikke tage mig sammen til noget der. Så jeg bare ligger og klog. Jeg kan jo sikkert lave noget, bare ligge og hygge mig.